Nej, det er den her. Prøv at join mig bare. Hvem? Jeg vil altså ikke være det. Men hvem tager den nu? Jeg kan godt tage den nu, hvis det er. Godt, jeg tager. What? Nå. Hvad? Okay, altså vi bliver bananer igen, det var også... Jamen, jeg ved mig, nej, men Mathias, vi går videre, han er til... Okay, ja, det er mig, der banan. Er det dig? Ja, det er mig, der er. Jeg er på vej derhen, hvor vi er. Bananer i PMS. Kan du gå ud? Jeg kan se. Nej, kom nu. Nej, han ved det ikke. Jo, Jeg kender sgu da næsten hele banen. Eller jeg gjorde. jeg kender den bedst. Her er det. Okay, vi går hen. Jeg skal være lige her. Kom. Kæft hvor en nederen, ja. Ej, nu på her. What the fuck? Fuck hende da. Ej, du er lige forbi Mathias. Hvad? Jeg skal ikke gå til Mathias. Det er den eneste, der kan. Okay, hvor er han henne? Jeg kan se AK, han er lige gået som en bro. Det lader du være med, ellers så skal du bare komme frem. Hvor er du henne, Jeppe? Nede i Vigela. Jeg skal lige have en også op. Okay. Nej, det er meningen, der skal være det. Topper, han er en stol. Jeppe. Hvad for en stol? Hvad fanden? Der var sgu da en banan. Magnus, kan du høre mig? Kan du ikke det? Mjæh! Man kan sgu da ikke tale med hinanden. Jeg skulle da ikke være på markedet endnu, mand. Man kan ikke høre en skid. Mjæh! Simon, kan du gøre mig? Uvenlig. Skarp uvenlig. Og uvenlig. Og politiven. Mathias AK. Mathias er noget, der hedder Farsight. Jeg ved sgu da ikke, hvad det er. Mathias, han er City's boss. Nej, det ved jeg sgu. Jo, det ved jeg godt. City's boss. Hell yeah! Og der er Mathias, eller hvad? Nej, top af der. Der er du. Okay, han er helt. Jeg kan prøve at kigge på min. Du kan kigge på min skærm. Nå, det er den der. Okay, Mathias, han er i City's boss. Han ved lige, du. Nå, okay, bare. Og Topper, han er i... Jeg kan kigge nu bare på min skærm. Okay, Topper, han er i City's boss. Det er stadigvæk min. Det er også min. Hvor fuck er du vældig, Topper? Topper, han er nede i Vigekælderen. Han var nede i Vigekælderen. Er det min? Okay, nu sidder han der, hvor vi også står. Hvorfor er det ikke ghost om mig? Vi ghoster heller ikke. Vi siger bare, hvad er det? Vi ghoster ikke. Hvad er det? AK, han plejer ikke center. Luk røven. Det var ikke AK, det var åbenbart hjælp. What? Har jeg lige købt en Magnum? Hvad fanden? What the fuck? Jeg skal lige have et haglgevær. Okay, jeg har købt ret mange haglgevær, kan jeg lige så godt sige jer. Jeg tror det gik helt vildt galt det her. Okay, jeg fryser lige. Fryser du? Der er en på vores server, som ikke burde være inde på det. Hell yeah. Okay, vi skal bare lige være fuldstændig. Hvad fanden? Der skal da et par løbende bananer. Bang! Kom her, mand! Kom her! Gå nu væk! Fuck, du var lige ved at dræbe mig, mand. Ej, Jens, sagde han virkelig noget? Han er en olietøn, og han er ved Farsight. Kan man ikke sige sådan noget højt? Det
Jeg står der. Du vækker derinde. Jeg er en brick. Jeg ved godt, hvor du er. Jeg skærmklukkede lige. Det er mig. Du må ikke skyde mig. Du må ikke skyde mig. Okay, du skal hjælpe mig med at finde de andre. Jeg følger Ellers så plukker jeg dig. Hov, der skulle da en mursten, der ikke burde være der. Bang, bang. Hold din kæft, AK. Det var med skød gemt. Du ved godt, at mursten, de kunne ligge ned i den her bane, ikke? Eller sig lige, hvor han er henne. Han må bare kigge på min skærm, AK. Han er tæt på... Jeg ved sgu ikke, hvor det er, mand. Det er mig, AK. Bang, bang, bang. AK. Ja, og jeg hader dig. Hvad fanden er det der? AK, det er mig. Det er nu, han skyder mig. AK, Nå, det er dig. Han står der og ruller sig. 3, 2, 1 nu. Ej, kom nu, AK. Giv mig lige 10 sekunder. Okay. 1, 10. Fuck, det er ikke. Det er ikke sygt meget. Jeg ser dig. Hvor fanden blev du af? Hey, du skærmkluber. Gå og gøre røv. Jeg kigger bare på din skærm. Fuck nu dig. Hallo, kan I overhovedet høre ham tale? Hallo, kan vi ikke mute ham? Ja, Tom, vi kan godt høre. Kan I høre ham? Ja, ham. Jeg kan ikke høre ham. Hvem? Jo, vi går på baner. Ja. Okay, jeg skal lige vote bane. Okay. Nej, han er 6. Jo, ja. Jo. Mathias, du skal også gå på baner. Hvad? Fuck, jeg er næsten ikke flere skud tilbage. Jeg går over i hjørnet. Ja, Jeg tak. går over i hjørnet. Hvad? Nej, det er nu værd af. Nej, Sharp, han er Sharp. Ej, så løb. Nu. Fedt. Det skete alligevel på et eller andet. Hvad? Han kommer ind igen. Hvordan det, hvis han bliver voteband? Det ved jeg ikke. Kræften er dårligt. Der er helt sort. Hallo, det er altså kun 4, der har våben. Nej, jeg tror, han har våben. Var han? Alle sammen gør det igen. Det er du heller ikke. Nej, det er heller ikke det, vi forsøger at få det til at føle. Det er mig. Jeg kan Sharp. Jeg gør ham. What? Der er en, der har prøvet ved mig? Hvorfor mig? Du ved, du er født. Jeg gokke sok. Nej, det var sgu da ikke mig, var det? Jo. Gokke sok. Hallo, jeg var et menneske. Prøv at se. Det er fordi, du ikke har gemt dig. Prøv at kigge ud over kalenderen. Nej, den anden. Hvad fanden? Der var sgu da en... Der skal være 7 til at vote bane. Den anden er. Det er fedt, jeg kom lige mere tøsdreng. Hvad sagde den? Kom nu her. Hvem fanden er det? Hvad fanden? Der var sgu da en mursten. Eller hvad fanden det var? Hvad fanden er det? Skulle da ikke være der. Jens, prøv at kigge, hvor jeg er. Hvorfor våbenbaner du mig? Det gjorde sgu heller ikke. Nå, så er det en anden. Det er rigtig vigtigt. Yes, der var sgu da en klasse bananer. Jeg er freezen. Hvem er det banan, der render rundt? Kraft, det er noget lort. Jeg kan ikke bare lukke ham. Det kan godt være Paradise. Det er sjovt. Jeg føler, at han har kraftigt ret til at se det. Det kunne jeg høre. Du er bare sådan en fake, du er skarp. Men jeg kan altså ikke høre ham. Fucking Sebastian så. Fuck, du skærmkluber, AK. De pikhoveder er garanteret bedre til ham. Jeg kan ikke høre ham. Jeg kan heller ikke høre det her. Ej, men Tom, vi andre vil ikke høre sig. Hmm. Kan I høre mig? Som om du ikke skærmklukker. Vi knipper pinde, vi knipper. Du går. Fuck, du bare af. Og du prøver ikke engang at gemme det. Okay. Kunne I høre mig? Hallo. Beep, beep, beep. Ja, vi vil godt høre. Mathias, prøv lige at lade være med at sige noget, jeg skal lige på. Prøv lige at sige noget ind i her. Hallo, prøv lige selvbiografi, vel? Ja. For I gider, hvad det bliver kørt på. Du er ikke interessant. Fuck, du skærmklukker, du gør. Nej, jeg gør ikke. Du kan kraftedeme lige så godt komme her. Så det der med kraften lige her. Fuck, det er ikke. Fuck af, nu skal jeg kraftedeme få den spidser. Slap nu af. Jeg er freezet, og du har mig 3 gange nu. Ja, men jeg vil have topper. Eller ikke topper, jo, ham vil jeg også have, men altså. Ej, vil du have topper? For... Ikke på den måde, han er kraftedeme klam. Ja, det er det. Så gør jeg jo. Can't hit a shit, motherfucker. Nå, Fuck, du skærmklukker bare for meget, du gør. jamen, prøv sgu da survive. Fuck, det var det. Du er fandme klam, du er. Ja, Det kommer vi se, hvor jeg står hjemme. Åh,
Nej, han er gået forbi 3 gange nu. Og jeg står der igen i næste runde, og I må ikke sige, hvor jeg er. Fuck, du har en god kvalitet på, ikke? Ja. Nå, fuck af. Kan I shit, motherfucker? Fuck, jeg rammer den. Nå, okay, lort. Læg mærke Ej, for helvede! Så man kraftede ikke flere shotgun-skud. 5 minutter, lort. Hallo, en af jer at sige noget. Kraftede lort.